Du kan se Bluey hver dag på Disney Junior. Men nu er det blevet tid til endnu et magisk øjeblik. Det er en smuk dag, men parken er ikke det mest spændende sted at være. Og ungerne drømmer om et lidt vildere eventyr. Vil de mon finde alt det, de drømmer om? Vil du så lege med os nu? Okay, men jeg er altså bare lidt for stor til legepladsen, min ven. Den er jo til børn. Hvad hvis vi så tager ned til floden, Blueys far? Jo, vi kan da godt tage ned til floden. Skal vi gøre det, unger? Ja! Yeah! Tror jeg nok. Her er godt nok mange buske. Pas nu på ikke at træde på en dropbjørn. Dropbjørn? Findes de virkelig? Nej, nej, det gør de ikke. Men helt seriøst, pas på slangerne. Det er bare en ileskatter. Aps. Ja, tag det roligt. Den vil bare spise dit blod. Måske skulle vi gå tilbage. Der er ikke så mange iler på legepladsen. Åh, men der er heller ikke så mange af dem der, vel, unger? Wow. Ah! Jorden her er mere ujævn end på legepladsen. Ah! Oh. Skete der noget, Bluey? Mit knæ. Lad mig se. Åh, ja, okay. Jeg bliver nok nødt til at skære benet af. Ah, nej! Hvad skal du med to? Der er floden! Hvor er det smukt med floden. Der er et bedre sted lige lidt længere op. Det var der, jeg plejede at lege, dengang jeg var lille. Lad os hoppe fra sten til sten. Nogle af stenene er spidse. Bare hop forsigtigt og pas godt på de mange rullesten. Det her er en rullesten. Ja, det er en rullesten. Og de grønne sten er meget glatte. Jeg slugte mudder. Bliver jeg nu syg? Ja, du er godt af det. Hvor er der dog smukt ved floden. Her er bare så fint. Og jeg er slet ikke bange for floden. Til floden. Sådan, skat. Flot hop, Mackenzie. Er du klar, Bingo? Yep. Din tur, Bluey. Der er altså temmelig langt. Okay, jeg tæller lige ned. 3, 2, 1, hop! Der er for langt! Kom nu, Bluey. Det er ligesom at hoppe fra et får til et andet får. Vi hopper altså ikke på får, Mackenzie. Gør I ikke? Det skal nok gå, skat. Vær modig. Hvor er der smukt ved floden? Yeah. Jeg hoppede! Ja, du hoppede, Bluey. Ja, jeg gjorde! Intet slår nye eventyr. Og en dag i det bedste selskab. Bliv hængende og se flere magiske øjeblikke. Og husk, at du kan se Bluey på Disney Junior.